I denne video vil vi vise, hvordan Megatwix Clearomizer ser ud og hvordan den virker. Ved brug af Megatwix Clearomizeren kan du mixe dine to favorit e-juice smag i to separate beholdere. Man skiller dem af og fylder dem op på følgende måde. I hver beholder sidder der udskiftelige brændere. Pas på ved brug af mintvæsker, da de kan være hårde ved plastbeholderen. God fornøjelse med din Megamix Clearomizer.